det blevet tid til februars store konkurrence. I denne her måned, der vil jeg næsten lade være op til jer, hvad I synes, I skal vinde i præmie. Lad mig høre. Ja, okay. Så tager vi det. I kan vinde det her. Det sprit nye Neo Air X-Lite NXT. Altså den nye version, det er meget, meget stille underlag. Det er det, I kan vinde i den her måneds konkurrence. Måden, du vinder det her fuldstændig fantastisk lækre nye NXT liggeunderlag på, det er ved at skrive hernede i kommentarfeltet på YouTube, hvad det er for et lidt usædvanligt tilbud, som jeg tilbyder i den film, vi har lavet om det her NXT-underlag. Så hop over og se den film og kom tilbage hertil, og så skriv i kommentarfeltet på YouTube og ikke på Facebook, hvad det er for et tilbud, som jeg tilbyder til dem, der ser videoen om det her underlag. Hvis du ikke kan finde filmen, så kig lige ned i beskrivelsen her under filmen. Der har jeg lavet et link til den film, som du kan finde svaret i. God fornøjelse. Vi trækker en vinder den 27. februar.